hedder Bodil, og jeg er kordegn i Vierslev Kirke. Når vi tænker jul, så er det første ord, jeg kommer i tanke om, ordet fred. Fred, dyb fred, i modsætning til verdens stress og støj. Og selvom vi med rette kan være urolige og ængstelige og bekymrede, så forkynder julen fred. Englene forkyndte fred og glæde, da Gud sendte sin søn, Jesus Kristus, til verden den allerførste jul. Og da Jesus som voksen næsten skulle tilbage til Gud igen, lovede han at efterlade sin fred på jorden. Jeg kan godt lide at tage ind i Københavns Domkirke indimellem og opleve det fredfyldte rum, der er derinde. Og der kan man blandt andet se den store Thorvaldsens store Kristusfigur oppe ved alteret, hvor Jesus han står og rækker hænderne ud mod menneskeheden. Og under den figur, der står der et citat fra Bibelen, og det er der, hvor Jesus han siger, kom til mig. Vi kan stadigvæk komme til Jesus og erfare den fred, som han giver. Og derfor synes jeg også, det giver mening at fejre jul. Det kan godt være, at vores jul den bliver anderledes i år, end den plejer. Det gør den sikkert for mange af os. Men englenes budskab om fred og glæde, det er det samme. Og derfor tror jeg på, at vi kan finde den indre fred også i år. Rigtig glædeligt jul og fredfyldt jul. Hej, mit navn er Johan, og jeg er en af præsterne her i Vierslev Kirke i Valby. Når jeg tænker på jul, så det, der er allerstærkest for mig ved jul, det er budskabet om, at det ikke er os, der skal komme til Gud. At Gud ikke venter på os. At julen viser os, at Gud er så villig efter og ønsker så meget at komme tæt på os og tæt på vores virkelighed, tæt på at kende os og alt det, vi står i, at han er villig til at blive et lille, sårbart barn. Lille barn, der kommer til os i julen. Jeg synes også, det er enormt stort, at det eksempel, som vi får fra den største magt i hele universet, i det stærkeste væsen, som Bibelen og som Bibelen fortæller om, og som vi kan forestille os, har det okay med at give afkald på det hele. Er fri nok til ikke at behøve at beholde sin magt og holde fast i det hele. Men frit kan give afkald på det, for at nå os, og for at give os liv, og give os liv i overflod. Det synes jeg er en stor og vild og opmuntrende udfordring, at stå i hver dag. Tør jeg give slip på den magt, jeg har? Tør jeg tage imod som en, der har brug for hjælp? Tør jeg være sårbar, når jeg står over for andre mennesker, og når jeg står over for Gud? Glædelig jul til alle sammen derude. Jeg håber, I får en god jul, trods alt. Glædelig jul. Rigtig glædelig jul. Glædelig jul! Glædelig jul!